Der er gået lidt over en måned, siden jeg optog det første. Jeg lænede mig ind igennem det der hul i himlen. Og så faldt jeg. Jeg faldt. Og jeg faldt. Og jeg faldt. Da jeg 14 dage efter kom ud til nye undersøgelser på Steno, så fandt de ud af, at jeg nok alligevel ikke var diabetiker, der havde diabetes 1. Det er den voldsomme af de to, den insulinkrævende af de to. Så fremover ville de behandle mig som en, der havde diabetes 2. Og så kan man nøjes med at få piller om morgenen og om aftenen. Men jeg var jo altså begyndt at få insulin, så det skulle jeg trappes ud af igen. Og det ville tage hele sommeren. Så jeg skulle stadigvæk tage insulin, inden jeg skulle sove hver aften. Da jeg fik det at vide, så... På den ene side var det som om, at al luften sivede ud af mig. Jo, jeg var glad, fordi det betød, at jeg ikke længere skulle sidde og måle hvert måltid. Og måle blodsukker. Og tage insulin. Det betød, at jeg kunne få mit gamle liv tilbage. Det liv, som jeg var lykkelig for, og som jeg elskede. Samtidig så havde jeg levet sådan en undtagelsestilstand i de første 14 dage. Jeg fik straks at vide, at det var slet ikke spildt, det der med, at jeg havde siddet og talt kulhydrater, og at det ville alt sammen komme mig til gode, at det var kun godt. Og nogle uger efter havde jeg også en samtale igen med diætisten. Hun var smadersød. Jeg ligesom bidt mig fast i, at det ikke betød nogen ændringer for mig. Jeg kunne spise, som jeg hele tiden havde gjort, fordi nu behøvede jeg ikke længere at tælle kulhydrater, inden jeg skulle spise. Men diætisten sagde til mig, at det ville klart være en fordel, hvis jeg spiste mindre måltider og flere af dem. Jeg sagde, at om morgenen fik jeg appelsinjuice. Jeg spurgte så, om det var bedre, hvis jeg spiste en appelsin, fordi så fik jeg jo alle fiberne og ikke bare saften. Ja, det var bedre. Så kom jeg faktisk i gang med at lave noget, som jeg længe havde tænkt på, jeg ville lave, men som jeg aldrig havde fået taget mig sammen til. Det var at lave hummus. Altså, købe et par dåser med kikærter. Hælde dem op i en skål og hælde hveden fra og tilkalde krydderier og så ned med stavblenderen. Og lidt olie, lidt vineddike, lidt sennep, krydderier, lidt chutney, et par tomater, et par røde peber. Det smager underligt. Det skal der fremover være mit pålæg. Men jeg ved da godt, at alt det, jeg spiser, er brændstof på kropsmotoren. Og det er klart, jo bedre kost jeg får, jo bedre fungerer motoren. Og på længere sigt vil det jo så betyde, at jeg kan undgå nogle af de følgesygdomme, som jo også ligger i kølvandet på at have diabetes. Så på den ene side var der ingenting, der var ændret, fordi jeg kunne fortsætte med at spise, som jeg havde gjort før.
Når blot jeg målte mit blodsukker om morgenen og om aftenen og tog insulin indtil vi fandt ud af, at jeg skulle trappes ud af den. Og jeg måske skulle over til noget, de kaldte en ugepind. Hvad jeg formoder må være noget, jeg bare skal tage insulin måske en gang om ugen. Alting er bedre end det der med at skulle stikke sig før hvert måltid. Åh, at sidde og regne ud og blive så fokuseret på kosten, så alt andet skred ud af fokus. Det var som om, jeg fik livet tilbage. Som om jeg blev mindet om, at det er vigtigt. Livet er kostbart. Det betyder noget. Der, i faldet, der når jeg at gribe ud. Og jeg klamrer mig til mit gamle liv. For lige pludselig så forstår jeg, hvor meget det er værd. Det vidste jeg godt. Men forstod jeg det? Forstod jeg det rigtigt, sådan livsnødvendigt rigtigt? Det gjorde jeg ikke. Men nu ved jeg, hvor vigtigt det er. Jeg ved, det er mit liv. Og jeg ved, at det kun bliver ved med at være mit liv, hvis jeg holder fast i det, hvis jeg ikke slipper det. Det er ikke noget, der bare automatisk er der. Jeg føler ikke selv, at jeg har taget det for givet, men det må jeg alligevel have gjort. Der er meget, jeg har taget for givet. Lænede mig ind igennem det der hul i himlen. Og så faldt jeg. Det var et frit fald. Nu er det som om, jeg holder fast i hullet. Og jeg kigger ud derfra. Jeg kan se langt. Den fugl, der synger i baggrunden. Den er en del af det. At holde fast. I himlen. Det er et hul ind til en anden bevidsthed. Hvor jeg er taknemmelig. For det, jeg har. Et liv, hvor jeg glæder mig over solsortens sang uden for mit vindue.